Nu skal du se et godt eksempel på, hvordan sådan en coronajul kan sætte gang i nye idéer. Sagen er, at skole- og børnehavebørnene ikke kan komme til den traditionelle julegudstjeneste i år. Men som du skal se her i dagens lille inspiration, har præsten i Starup ved Haderslev fundet en løsning. For når børnene ikke kan komme til kirken, ja, så må kirken jo komme til børnene. Et ordentligt krybespil kræver rekvisitter. Hø og halm og dyr og juletræer og Maria og Josef og de 3 vise mænd og en hyrde. Men i kirken er der coronabegrænsninger, og så må man trylle. Skal vi skubbe? Første stop er den lokale børnehave. Her har vi hele julekrybben smidt ind i en campingvogn. Og så skal der pakkes ud. Er der en, der gider til at høre den? Jeg vil gerne have de vise mænd til at komme gående. Vi skal have alting ud. Undtagen Maria og Josef, der har vi jo hovedpersonen. Selvfølgelig Jesus. Et mobilt krybespil. Når kirken ikke, eller de ikke kan komme til kirken, så må kirken komme til dem. Det her, det er Bethlehem. Vi er år 0. Et alternativ, når man ikke kan komme i kirken. Vi er en sammenlagt institution, som har 180 børn i det hele. Og vi plejer at være dernede sammen med dagplejerne herudefra. Og det er der ikke plads til. Vi må ikke være derinde. Der må højst være 50, tror jeg. Ja. Så vi synes, det her det var fantastisk. Og med en pointe. Vi har et vigtigt budskab. Og vi synes jo også, at vi har en berettigelse i, når børn skal lære, hvad jul er. At vi faktisk også lige kan komme med en lille anstød af det andet end julegave. Og det er jo en præst. Og børnene kommer i corona-acceptabelt antal. Halløj! Og så var der julegudstjeneste. Og Maria havde fået at vide af en engel, at hun skulle kalde ham Jesus. Så det kom han til at hedde. I børnehøjde. Så sad Gud op i sin himmel og var så mega glad. For han var endelig blevet far. Så måske skal gentages et par gange. Den der baby derinde. Kan du huske, hvad den hedder? Ja, Karla. For at slå pointen fast. Men ved du, hvorfor vi fejrer jul? Fordi så er det for julegaver. Forhåbentlig så kan det være, at børnene husker, hvorfor vi holder jul. Det lyder ikke helt sådan. Men det kan være, der er noget, der har plantet sig. Halleluja. Ja, så fik vi den med. Carla. Og lad os nu høre om vejret, Ellen.